Okay, alle sammen. Vi er ved at lave bandparkour. Det er det første Er I gang, parate? jeg sådan noget her. Kan du filme? Det er det første Så gang, jeg må jeg også spille løber. noget musik imens. På nogen måde. Skal Så ja. drej den lige skærm. Nej, lige. Første gang, jeg faktisk nogensinde har løbet på. Jeg vil gerne, du har løbet, sagde du det? Den lige skidt Okay, hvordan gør jeg? Du gør bare et eller andet. Bare du løber og så hopper du, så siger du sejr. Okay. Det bliver ret svært. Det er mig, der skal gøre det. Så er der en stolpe i vejen. Fucking, din spændingsmusik er lort, Jakob. Kan du ikke holde den i stedet for, jeg vil gerne lave noget parkour? Det går ikke særlig godt, det her. Det passer i hvert fald ikke til stemningen. Nej, for nu er det. Ja, Nej, jeg vil have det sådan her, sådan gør. Jamen, det der, det kan man ikke. Jeg kan. Ikke hvis man er normal. Det skal da ikke særlig svært. Ikke hvis man... Nej, Bare bare hoppe og til lave et sideflip. Bare hop, og så laver du lige Okay, Christoffer. one jump, two side flip, boom. Bertram, kan du ikke filme, når du er færdig? Jeg skal også lige lave noget. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Du har lavet et eller andet. Og så får du sidelæns. Fuck, man, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke stå kold på dig. Amazing. Bertram, hold lige. Så vi skiftes til at holde. Whoop. Faggots. Det gik ikke godt. En gang til, Christoffer. Det var rimelig vellykket. En gang til. Okay. Lige før jeg kom. Lige kom efter. Ja. Så er det dig, Chris. Nej, det er min tur. Kom du, Daniel. Det er jo ikke sjovt, fordi de er gode til det. Vi skal have nogen, der kommer til skade. Det er det, der er meningen. Nej, det er dig. Jeg tror, vi skal skifte. Det er okay. Du får lige et hop til. Go. Chris, go. Endelig virkede det. Godt. Go. Ej. Det så bare fesen ud, det der. Det kan jeg. Altså, det kan du altid, der står side af. Det kan jeg ikke. Jeg fuck gør jeg. Gør et eller andet. Jeg ved ikke, hvordan man kan gøre noget. Okay, prøv at gøre det her. Det burde ikke være særlig svært. Vi har Bertram. Nej. Jeg ved ikke, hvad man er. Meget elegant. Jeg vil gerne have den der A, kan den være sejr. Ja, en A. Jeg flytter den bare. Ved du, hvad vi gør med den? Nej, vi gør det. Vi stiller den op, så Jeg har bare, hvorfor fuck er filmen så udskarp? det ved jeg ikke. Har du prøvet at puste? Så er du over. Prøv at puste den. Men... Jo. Nej, hvorfor skal det være en væg? Er det bare mig, eller er kameraet meget dårligt? Sådan. Christoffer, hvem er det kamera det her? Det er fucking dårligt. Det er midt. Har du prøvet at puste den? Husk hvad? Linsen. Det ved jeg ikke, hvad er. Hvad skal jeg lave der? Hvad? Perfekt. Det var en koldbøtte ting. Det var top bøtte. En koldbøtte ting. Bertram, spil en lækker blues. Jeg kan ikke spille blues. Spil en lækker blues, sagde jeg. Jeg kan ikke spille. Fuck, hvor er I dårlige. England, så lige over, jeg vil gerne lige lave noget. Kom her med den. Hey, jo, kan du ikke lære mig en hurtig blues? Her, Christoffer tager over. Nej, fuck det, jeg overhovedet ikke. Vi havde væk i 12 om det. Okay. Det er fucking mange på ham, der står det hele tiden. Du kan ramme Christoffer. Okay. Jeg siger, jeg kan. For en gang skyld, så skal der ikke noget, der går godt i mit liv. Okay? Og sådan en lille ting. Her syes Bertram græde, og nu skubber han ham ned. Så ligger man her og spreder ben for kameraet. Ja. Jeg tror faktisk ikke, der findes særlig meget point of vision porno, hvor det er kvinden synsmål, man ser fra. Du ved godt, vi filmer, ikke? Jamen, jeg er nysgerrig.
Altså, det må da eksistere derude, men... Lav nu bare noget parkour for. Gør et eller andet, Bertram. Prøv at stå på hænder op på den, og så bare vælt. Det er simpelthen for morsomt. Jeg fejler! Jeg kan ikke engang stå på hænder, altså. Se, det var sejt. Jeg kan ikke gå efter det der. Bertram, kan du lige komme herop? Du laver alligevel ikke noget. Jeg kan ikke lade dig se. Udfordrer dig selv en kæmpe stor pude, du kan ikke komme til skade, Bertram. I hvert fald ikke særlig meget. Du kan ikke hoppe højt nok til at komme til skade. Hold lige den her. All guys, watch this. Det kræver Watch this. det kræver talent at komme til skade her. Det er faktisk... Okay, jeg ved det. Det man kan løbe på væg. Prøv! Det er det, jeg tænker, man kan vide, om man kunne prøve at løbe på væg. Så prøv det. Hvis du sokker af, Det har jeg ikke sokker på det hele taget. Det var sådan et løb. Prøv igen. Prøv igen, Daniel. Jeg tror ikke, jeg filmede ordentligt. Prøv igen. Så er det dig, Chris. Du skal ikke kravle op. Jeg ramte kanten af puden, så jeg væltede bare. Gør så rigtig Prince of Persia-stil. Du skal bare løbe 4 meter hen, så er jeg stolt. Okay, planen er at løbe af væggen og få fat i hjernestangen. Ud. Men ikke på fødderne. du må ikke få fat i det. Det gør det, som jeg gjorde til at starte med. Ah, det er fordi, der er hul der. Jeg kan ikke rykke den, fuck det. Tænk, at han bliver på Freddy Krueger, kan. Der kan vi krasse den også. Ja, hvis en eller anden fiktiv gut kan, så kan I også. Kommer Bertram med ind i billedet? Jo, Bertram, du skal bare smide sokkerne, og så skal du bare prøve. Imens vi står og venter på Bertram, så kommer Jakob lige. Det er altså også lidt svært for mine bukser. Skub lige madrassen ind igen, mand. Ellers kommer Daniel sikkert bare til skade igen. Nej, det er nogle tandstok i hovedet. Vi ved alle sammen, hvordan Daniel går efter det stive jern. Det er sjovt. Du er nar. Du forstår jeg lige pludselig Hitler. Bertram, du er Hitler. Almost. Jo, jeg kan bare ikke tro sådan lidt lige her. Jamen, det synes jeg tror, jeg har sådan en ballspot her. Jeg kan ikke få skæg her. Bertram, prøv lige at kigge ind i kameraet. Men jeg synes ikke. Prøv lige at se, han tør. Nej, hvad? Bertrams tur til at løbe på væggen. Nej, hvad er det? Ikke noget. Nu er man sjov med mig. Jeg kan ikke tage det. Siger drengen, der lige kalder sig selv for Hitler. Vi fortsætter. Løb som vinden, Bullseye. Jeg kan ikke gøre det her. Prøv nu bare. Løb som vindet, Bertram. Run. Motherfucker. Okay. Imens har vi Daniel lige her. Og vi har Jakob, der løber. Hvad laver Jakob? Højst sandsynligt ingenting. Han lusker bare rundt. Nej, hvad laver du? Jeg rykker den igen bagefter. Vi gør det bare sværere. Vi optimerer lige levelet. Nej, det kan
kan komme højere over den. Nej, vi skal hen ad væggen. Vi skal have det, ikke? Det er tort. Okay, så rykker vi. Ja, Jakob. Jeg gider kramme ikke engang. Sæt dig derop på det der rapport. Det er det, jeg prøver på. Det er rapport. Det er noget, der er rapport. Det er det, EPO, ikke? Nej, ikke EPO, mand. Okay, ready. Kom nu. Okay. Du ramte ikke. Okay, men det anden går ikke ordentligt ind, så jeg ikke kommer til skade. Og fordi jeg hader at komme til skade. Forstår ikke slet ikke. Ej, jeg er bare bindebar. Indebarn selv. Oh shit. Det gik Vi er indenfor nu, Bertram. rigtig dårligt. Fuck dig, Svends, mand. Okay, så vi er en, der kan finde ud af at lave parkour, to, der nogenlunde kan finde ud af det, så en, der ikke engang kan finde ud af at hoppe. Jeg har ikke noget problem, så længe jeg kan komme væk fra Bertram, er der ikke noget problem. Fuck, det er så fest. Fuck, det er så festent ud. Festent. Fuck, det så fisket ud. Ja, det gjorde. What the fuck? Jeg tror ikke, der er nogen, der gider at se hele den her video. Det er sådan 12 minutter lang. Tillykke, hvis du nåede så langt i den her video. Ved du, hvad du så fortjener? Nej, det gør de ikke. For der er helt sikkert en, der ser så langt. Hvis der er nogen, der ser så langt her, hvilket der nok ikke er. Men hvis der Nej, lad være med at love folk ting, det koster penge. Nej, så skal de kommentere. Så skal de kommentere inde på det. Og hvis Hvad skal de gør skrive? det, ved du hvad I så får? Et kram. Nej, hvis I siger... Nej, et kram fra mig, Daniel og Christoffer. Fordi ellers er det en straf. Hey Christoffer, kan vi ikke lige se dig lave en salto med beskyttelsesdragten på? Vi vil lige se dig lave en salto med beskyttelsesdragten på. De kan bare ikke få det løs. Ellers vil jeg gerne. Hvis der er en, der kan binde en knude op, så kan jeg gøre det. Det kan jeg sikkert godt, hvis der er en, der tager min telefon. Så er jeg en salto med den. Hey Christoffer, kan du så ikke lige holde min telefon? Jeg tror, alle er gået hjem, ikke? Christoffer, hold lige min telefon. Jeg er din alene. Nu Hej. er jeg nødt til at komme med til noget julemarked på lørdag. Hvad sker der? Jeg skal spille nemlig noget koncertshit på min skole på lørdag. Hvem er med? Hvorhenne? På lørdag kan jeg ikke. På lørdag til fødselsdag, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad jeg skal på lørdag. Hvad er det, jeg skal på lørdag? Bertram vis lige lidt booty til vores... Bertram, show some meat. Jo, det var noget. Jeg er lidt halvkropslig i det nu om dagen. Jeg træner ikke så meget, jeg er blevet lidt halv. Og min fod er sådan med på billedet. Oh yeah! Ja. Så finder du den nedfra. Det er sådan... Okay, nu ligger man her op. Jeg tror, alt er godt, jeg kan nå. Jeg tror, 100% godt, jeg kan nå hen til sangen, faktisk. Chris, nu hopper jeg over dig. Jeg lover det. Jeg lover, jeg godt kan hoppe over dig. Ja, du kan da. Hvis ikke jeg kan hoppe over dig, giver jeg Jeg kommer over noget. Så giver jeg en 2 øl. 2 øl. Hvis jeg ikke kan hoppe over dig, hvis jeg kun til at ramme dig. Og det, nu skal du ikke gøre et eller andet, så jeg rammer dig. Spørgsmålet er, om det er 2 øl, i hvert fald Bertram må lande oven på mig. Chris, du skal ikke hive fat i min fod eller sådan noget den stil. Det er 2 store øl. Det kunne jeg ikke finde på. Det er 2 Kun halvliters hvis øl. jeg er skyldig i at ramme. Ja. Hvis du gør et eller andet, så skylder du mig øl. Jeg giver dig ikke en skid. Hvem er mobbet med dig? Bertram, hvem er det, der beslutter, om han gjorde noget, eller om du gjorde noget? Mig. Det gør jeg. Det er også. Det gør jeg.